Jo, hvad så? I 2007 blev Liberal Alliance grundlagt. Siden har partiet kun vokset og vokset. I dag har Liberal Alliance 13 politikere i Folketinget og 5 politikere i regeringen. Den første politiker i regeringen. Anders Samuelsen. Den anden politiker i regeringen. Simon Emil Amitsbøll. Den tredje politiker i regeringen. Mette Brock. Nummer 4. Thyre Frank. Nummer 5. Ole Birk Olesen. Heroppe på skolen har Liberal Alliance 7 mærkesager. Den første er at legalisere aktiv dødshjælp. Den anden er at lovliggøre peberspray. Den tredje er at fjerne topskatten med 5%. Den fjerde er at legalisere cannabis. 5. er at fjerne registreringsafgiften. 6. er at forkorte skoledage. Og 7. er at forstraffe over for vold og overgreb. Det er hvad vi mener at Liberal Alliance er. Husk at stemme på Liberal Alliance til skolevalg. Stem.